Denne server er købt på Swift Hosting. Swifthosting.dk. Hallo så folkens, og velkommen til en episode af Spis Din Dirt sæson 2. Og grunden til, at vi starter en ny sæson, det er simpelthen fordi, at jeg... ikke kun jeg synes, men vi lavede en afstemning. Jeg lavede en afstemning inde på Spis Din Dirt, om der skulle nyt map. Og det er der simpelthen blevet vedtaget, at vi skal have nyt map. Så selvfølgelig har vi lavet med demokrati og sådan noget. Så. Men så ja, det er sæson 2 af Spis Din Dirt. Det eneste, jeg lige har lavet, det er at fælde lidt træ. Men ja, jeg tror, vi skal i gang med at bygge et hus og noget. Fordi at det ville være swag at have et hus. Det ville det fandme. Det ville idrætmane med at være swag. Men det er et helt nyt map. Som sagt, og vi skal bygge en masse ting. Der er kaniner nu. Lige nu. Det kan man ikke. Jo. Kun én sapling dog. Fuck. Yay. Det burde lige være nok til at starte med. Sådan der. Workbenchy. Så skal vi have... Skal nok have en... Pickaxe. Det er spild at lave en skovl også. Ej, en økse hedder det. Miner lige lidt her. Det er et godt sted. Men jeg synes ikke rigtigt, der var mere at lave inde på den gamle Spis Din Dirt map. Den gamle map. Vi havde lavet alt for meget herinde. Der kommer også til at optage mere indfra. Derinde der var det sådan, der havde lavet en helvedes masse mellem hver optagelse. Og det synes jeg ikke er i orden. Jeg synes, der skal komme en masse optagelser ud af det. Her der har været både 26, 27 episoder eller 28 eller sådan noget. Det er omkring, jeg ved det ikke. Men den map er i hvert fald... Væk nu. Hvad fanden? Sandstone. Jeg kan den ikke. The Root Sandstone. Åh, vi har ikke fakler. Cool. Please. Lad min brightness på. Brightness, brightness, der. Moody. Bright hedder det ikke, Moody. Men ja, jeg kommer til at lave mange flere optagelser herindefra end før. Det håber jeg i hvert fald på. Dog, der er rimelig mørkt. I kan nok ikke se så meget. Jeg håber, I kan overleve. Det håber jeg. Jeg kan ikke se så meget, som jeg har sagt. Men ja, det er... Det bliver dejligt at komme til at starte forfra, og ikke, jeg ved ikke, jeg synes bare, det bliver dejligt at starte forfra. Jeg kan høre en grotte. Men altså, da jeg optog ind på den anden, så var det sådan, så optog jeg lige, jeg gad ikke optage, så lavede jeg bare en helvedes masse. Jeg lavede mega meget uden at optage, og det synes jeg ikke helt, at man skal. Men lige her i starten, der spiller jeg altså på peaceful. Det gør jeg altid, det. Lige nu, der er den på peaceful. Og det er fordi, jeg er infected. Der er jern. Der er kul her. Som kul. Nå.
Ja, jeg blev bare nødt til at bygge mig op. Jeg kan ikke mine nogen blokke, så. Så ryger jeg op igen. Men jeg håber, det her det kommer til at blive federe end før. Fordi før der gik jeg gik lidt død i det. Og serveren stod tom hele tiden. Og så Sigurd var faktisk den eneste, der stemte for, at der ikke skulle nyt map ud af 5 stemmer i det hele. Og alligevel, han siger, at jeg har masser at lave, og der skal ikke nyt map og alt muligt. Men hvad for fanden spiller han så næsten aldrig herinde? Derinde. Jo, derinde. Inden på det gamle map, der spillede han der næsten aldrig. Og sådan, what the fuck? Du siger, der ikke skal nyt map. Jeg ved ikke, hvorfor du gjorde det. Du siger, der ikke skal nyt map, men du spiller aldrig inde på serveren. Hvorfor fanden skal der så ikke nyt map? Det forstår jeg ikke. Jeg forstår ikke hans logik. Nu kan man faktisk se noget. Well, you gotta be the rude. Så skal jeg lige min derude. Sådan der. Men altså, han er heller aldrig inde på serveren. Og det er ikke specielt tit. Så når jeg siger aldrig, så mener jeg... ikke specielt tit. Fordi der var han aldrig. Altså, det var virkelig... en sjældent gang imellem, men alligevel så siger han, jamen jeg har masser at lave. Hvorfor fanden laver han så ikke noget af det, altså? Det har han sagt den sidste måned, og der var ikke sket noget af det, så jeg var sådan lidt, ja, gider ikke mere, der sker jo ikke noget, der kommer ikke videre, og der er ikke specielt mere, meget mere at lave, og der er aldrig nogen af os, der spiller herinde, fordi det er så kedeligt, fordi ja, vi har alt, altså. Nu, altså, der stod vi bare ventet på, at der er nye updates, hvor vi kunne have noget at lave. Og det er ikke så fedt at gøre sådan. Det synes jeg sgu ikke rigtigt. Men det er dejligt med en ny map. Indtil videre, lige kun mig derinde. Fordi jeg ikke har fortalt nogen andre om, der er en ny map. Så det er kun mig. Eller de ved det selvfølgelig godt, da de har lavet afstanden, men jeg har lige puttet det på. Lige på den nye map, fordi jeg tænkte, ja. Der er 4 stemmer på, der skal nye map, og 1 stemme på, der ikke skal. Så det var Stiku. Jeg ikke synes, det skulle. Det synes jeg så. Og det synes alle andre også. Sådan der. Men jeg tænker lidt, at jeg kommer til at mine den her episode. Men jeg skal nok lade være med at lave så meget off-cam, som jeg har gjort på det gamle map, fordi jeg der lavede virkelig meget, virkelig meget off-cam. Altså, det var crazy. Så det skal jeg nok prøve med. Der er lige det hjørne her. Det kan jeg lige snumme. Ej, jeg kan huske den. Men det er fedt, det bliver ved med at sige, men det mener jeg også, altså det er fedt med nyt map, det håber jeg i hvert fald, jeg kommer til at lave noget mere med den her sæson 2. Jeg håber også, I kan lide det, jeg håber også, I synes, at det er dejligt med en lille genopfriskning, fordi der er, altså, vi havde alting, vi havde lavet alt for lidt videoer, altså prøv at lægge mærke til, at den første episode, der fandt jeg lige, jeg kan ikke engang, der fandt jeg vist ikke engang sted, hvor jeg skulle, bygge mit hus. Altså i første episode af sæson 1. Der fandt jeg jo ikke engang stedet. I næste episode havde jeg allerede bygget huset. Altså det var sådan lidt... ja, og vi cheatede. Altså, vi cheatede af helvede til meget. Og... det er sådan nogle pranks, der blev lavet på os. Det var sådan, vi optog dem ikke rigtig. Vi skal også have flere, der optager derindefra. Fordi det er der heller ikke mange, der gør. Serveren var jo egentlig lavet til, at det var sådan, man skulle lave YouTube derindefra. Og det er der heller ikke rigtig skidt. Jeg har faktisk været... jo, anden har også optaget lidt derindefra, men... altså, han siger, at han har en episode liggende, klar til at uploade, men jeg undrer mig over, hvorfor han ikke uploader den. Han siger, at den er klar til ready, klar til at blive uploadet.
Spørgsmålet er, hvor fanden bliver den så af? Men den gider han ikke til at putte ud, fordi det er han for sej til. Sådan. For eksempel, at han virkelig synes, det er så kedeligt, at han ikke gider at opleve noget derfra. Og det gider jeg heller ikke. Det gider jeg godt, men alligevel, jeg gider ikke spille derinde. Fordi der var så kedeligt. Men nu har man jo noget at lave igen, så det skal nok blive dejligt. Så det er jo godt nok. Jeg ved ikke, vi skal jo til at lave en by igen. Jeg tænker, at vi skal bo lidt længere væk fra hinanden. Fordi det var godt nok irriterende, at vi boede så tæt igen. Men stadig ikke. Vi behøver ikke bo sådan 1000 blokke væk fra hinanden. Bare lige 100 blokke mellemrum eller sådan noget. Fordi det var sgu ikke. Altså, det var ikke så fedt at bo tæt på hinanden. Altså, selvfølgelig det er fedt at bo tæt på hinanden på den måde. Men stadig, vi var virkelig klumpet sammen derfor, og det var lidt irriterende, synes jeg, i hvert fald. Stadig, at det er så tæt, at man kan måske lave en togskinne derhen til, eller lave, altså, godt kan gå derhen. Men hold kæft, hvor var det irriterende. Altså der var jo 20, altså, ikke engang, 10 blokke mellem hver hus, eller sådan noget. Nogle var længere, nogle var tættere. Og det var sådan lidt, det var sgu. Der blev jeg jo nødt til at lave den der tunnel hen til mit omvendte hus, hvor jeg kunne få mere plads. Det var sådan en tunnel ned under jorden ud til ud fra byen. Fordi jeg havde jo ikke mere plads rundt om mig. Sigurd havde klistret sig op på bagenden af mig. Og foran, der var altså der havde mit forhæv, der så boede var der forskellige, så var der den rutsjebane og sådan noget. Der var lidt forskellige foran mig. Og på den ene side, der var Alvars farm, og på den anden side, der var ja, der var noget. Det kan jeg ikke huske. Jeg kan ikke huske, hvad der var der. Jeg må snart gerne komme med mere dead end, fordi jeg kommer sgu da rimelig langt. Jeg er ikke engang sikker på, at jeg kan huske vejen tilbage. Jeg kommer stadig nok til at have keep inventory på, det ved jeg ikke, måske. Det tror jeg ikke kommer til, men måske gør jeg. Det skal jo lyde. Kan vi tjekke, hvor lang tid vi har optaget? Sekunder. 12 minutter. Ja, okay. Fint nok. Men jeg ved ikke med Keep Inventory, hvad vi gør med det her. Om vi skal have det på, eller om vi faktisk skal være om vi skal være badass nok til at lade være med at have det på. Men så sker der det der, man falder ned i lava. Men på den anden side, det gør jeg også. Det var også en af grundene til, at vi ikke havde noget at lave. Det var fordi, at vi skulle aldrig lave nyt gear. Altså, det. Vi skulle aldrig lave nyt gear. Der var ingen af de der ting, vi behøvede at lave. På grund af, vi havde jo bare, altså. Vi mistede det jo aldrig. Vi kunne ikke miste ting. Der er der sådan lidt, der skal man mere passe på. Nu har jeg så ikke mere pick axe. Kan lige tjekke, om der er mere den her vej. Ah, behøver ikke to trådvis der. Der er lidt jern der. Nå, men jeg har ikke mere pickaxe. Heller ikke flere sticks. Jeg kunne lave en workbench, men det ville være lidt. Der er jern der, som jeg missede. Så går lige op igen. Jeg ved ikke. Se, nu siger jeg, at jeg ikke vil lave så meget off-cam. Og jeg har ikke tænkt mig at lave så meget off-cam. Jeg har bare lige tænkt mig at finde spotter til mit hus. Jeg har ikke tænkt mig at bygge huset. Det gør jeg næste episode. Næste episode bliver nok til at bygge et hus. Finde noget mere træ, så jeg kan bygge et hus faktisk. Men indtil næste episode kommer jeg nok til at mine lidt mere, så jeg bare lige har lidt mere trailer. Og finde spotter til mit hus. Og så skal vi selvfølgelig starte næste episode med at, med at bygge et hus. Og det. Hvad fanden er det, jeg laver? Wooden planks. Sådan. Og kobbelstone. Kan også lige lave en furnace. Hvad fuck laver jeg? Jeg kører lige min mikrofon lidt ned. Det kan jo godt være, at det her kommer til at larme. Sådan der. Jeg håbede ikke, at det larmede for meget for jer.
Call. I don't know. Jeg kunne nemlig ikke se min hotbar for mit popfilter. Det var ikke så fedt. Det er jo dejligt at kunne se sin hotbar faktisk. Iron pickaxe. Jeg kan faktisk se, hvad jeg laver. Torches. Cobblestone. Coal. Skal jeg lige en kiste? Hvis der er nogen, der forstod, hvad jeg sagde der. Jeg håber, I stadig kan høre mig ordentligt, efter jeg lige rykkede min mikrofon. Sådan der. Ej, en pickaxe, bum bum. Åh, hvad er fast set, han laver? Badum. En pickaxe. Skulle noget mine... Hvad fanden laver du? Jeg havde sgu da lige venstreklikket her. Okay. Ja, jeg går lige ned og miner igen. Fordi jeg går lige og mine. Ja, det kan jeg ikke. Jeg synes ikke, det er specielt spændende at mine. Men, ja, jeg skal fandme gøre det. Det skal jeg gøre også. Så bliver man også så glad, når man finder noget. Prøv at tænke, hvis jeg fandt diamant her. Jeg kan jo allerede min diamant, hvis jeg finder det, selvfølgelig. Jeg kunne selvfølgelig godt prøve at se, om jeg kunne finde noget diamant i episode 1, jo. Jeg lader lidt kul her. Og lidt jern der. Men jeg tror jeg simpelthen, at jeg gør det, at jeg lader være med at slå Keep Inventory til. Fordi, fuck Keep Inventory. Altså, det gør det sgu også meget federe, at man ikke kan miste sine ting. Det gør det sådan lidt... Altså, det gør det lidt mere irriterende, sådan, pis, jeg mistede alle mine ting. Men... Okay, nu går jeg ikke længere, fordi jeg kan jo ikke engang finde en udvejen. Kan jeg? Men det er sgu også... Det gør jo også sådan, at der er noget at lave. At den, jeg mistede mine ting, nu skal jeg lave nye gear og sådan noget. Det gør så også lidt mere, at det ikke bare er, jeg har mine ting, jeg kan ikke miste dem. Jeg tror, jeg skal bare strippe mig lidt. Hvad fanden er vejen ud? Se, den stiger jo allerede fra vildt her. Her har jeg været, det er ikke den vej. Så er det vist den her vej. Og så bare følg lige ud. Tror nok, det er det, den her vej, ja. Tror jeg. Håber jeg. Den her... Ja, der var det. Så går vi bare længere ned. Vi kan lige se den anden vej her. Det var lige lidt jern der. Lige lidt jern der. Så det kører lige min. Man kan altid bruge jern. Ind på det gamle... Så nu siger jeg, ind på det gamle map, der havde vi jo ikke mangel på jern. Vi behøvede ikke mine mere. Altså, jeg havde 3 stakke diamanter. Jeg havde også et par stakke diamant... jernblokke hedder det. Og jeg havde 2 sæt fuld diamanter om året. Enchanted lidt af det. Og vi havde jo, altså... Men det der siger med, at vi ikke kan bo tæt på hinanden. For eksempel, før der boede vi så tæt på hinanden. Altså, jeg var en af de eneste, der havde en enchantment table. Var der andre, der havde... Jo, Siku havde vist det, tror jeg nok. Det er jeg ikke sikker på. Men ellers så var det... Altså, vi boede så tæt på hinanden, at... de andre ikke havde en enchantment table. Det synes jeg ikke... Altså, så tæt synes jeg ikke, vi skal bo på hinanden. Fordi de andre, de lavede jo ikke... Altså, alle de der... Hvad fanden var det? Alle de der... ting der... Enchantment table og anvil og sådan noget. Det var mig, der lavede det. Og det var, jeg var den eneste, en af de eneste. Nu siger jeg den eneste. Det ved jeg ikke. Jeg mener nok, at Siku også havde en til sidst. Fordi at jeg sagde det. Og så tæt på, synes jeg, at vi skal bruge det på hinanden. Fordi sender med, så for eksempel anden. Han lavede jo ikke en skid. Han havde hverken en champion table, eller anvil, eller noget af alt det der, altså. Og han havde nogle følelser og nogle kister, og det var sådan lidt det eneste, han havde i sit hus. Og så tæt på, synes jeg, at vi skal bo på hinanden. At vi stadig godt kan have vores egen ting. Men at vi stadig godt kan gå hen til hinanden, hvis nu vi skal lave et eller andet, altså gerne vil
lave noget sammen, hjælpe med at gøre noget hos en anden eller sådan noget. Men vi behøver ikke bo klistret op af hinanden, som vi gjorde inde på det gamle map. Det var sådan lidt irriterende. Fordi man, hvis man nogensinde ville expande et eller andet, så havde man ikke mulighed for det, fordi man boede klistret op af hinanden. Og nu bliver jeg bare strip mine, fordi det her, det er jeg farer vild i det. Altså, sådan har jeg altid haft det, når jeg er cave miner. Jeg er farer vild i lortet. The fuck? Ikke den her vej. Ja, det går op, altså, det var så op ad sådan en stejl kant. Grotte. Jeg synes ikke den her vej, den går længere ned, men der er mere kul. Men der er meget kul. Og det... Også Inderpearls, sådan noget, vi behøvede ikke noget, altså. Det var lidt, lidt kedeligt, Og nu siger Sigurd jo, ja, han sagde jo, at der ikke skulle et map, men jeg kan jo bare, altså jeg har downloadet mappet inden for serveren, jeg kan jo sagtens sende det til ham, hvis han gerne vil spille her, derinde mere, så jeg har mappet, jeg kan sende det til ham, og der var også nogen, der spillede derinde, som ikke har stemt, too bad for dem, de skulle bare stemme, altså, det er ikke min skyld, at de ikke har stemt, så de ikke har haft en, altså, en mulighed for, og ikke få nyt map. Jeg ved ikke, hvad der ville ske, hvis... hvad ville jeg tænke mig at gøre, hvis... hvis du stod lige... Hvordan fanden kommer jeg op af det her lort? Er det herop? Ja. Der. Men... Jeg synes sgu ikke, det var spændende at spille derinde. Jeg spillede aldrig derinde. Og trods alt, altså, det er min server, og... Jeg spillede på den en gang om ugen, måske. Der spillede jeg en time om ugen, ikke engang. Måske. Ikke engang det, tror jeg. Og jeg spillede bare mindre og mindre og mindre derinde, fordi... Ej, jeg fandt lige på noget at lave, og... Så har man lavet det. Og at man skal gå og finde på ting, man skal lave. Altså, at det ikke bare kommer til en automatisk, mens man laver noget andet, og man... Har sådan noget, det... Der var ikke mere at lave derinde, altså det... Håber, I kan forstå det. Hvis I skriver ned i kommentarerne, hvad I synes om nyt map. Om I synes, det er dejligt, der er nyt map, så man faktisk har lyst til at se Let's Play igen. Eller om det er pissirriterende, der er nyt map, og at jeg skulle skifte tilbage til det gamle. Skriv ned i kommentarerne, hvad I synes. Det synes jeg, I skal. Det synes jeg. Lapis. Det skal vi bruge til at enchant det her, så det skal vi finde en masse af. Det skal vi jo altid huske at mine. Skulle bruge fortune på det, hvis... Altså, hvis vi havde fortune. Det havde vi inde på det gamle map. Nej, hold så kæft. Jeg skal ikke referere til det gamle map mere. Hvis det er det, det hedder. Det tror jeg nok, det er det, det hedder. Jeg tror nok, det hedder det. Hvor lang tid har vi optaget i? Fordi jeg skal huske at ikke lave den her episode for lang. 23 minutter. Så, jeg tænker, jeg kommer til at mine lidt mere. Ej, det ved jeg ikke. Eller om jeg bare skal finde et spot til at bygge det nye hus. Og den her gang, der prøver jeg også at lade være med at pre-recorde så meget, fordi jeg endte jo med at være bagud i episoder i forhold til, altså jeg har sådan 4 episoder af den gamle map liggende stadig. Ja, nu. Der har jeg har lige uploadet episode 23. Jeg... Vil sige, at jeg ender den her video. Og i næste episode, der kommer nok til at bygge et nyt hus. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at mine mellem den her episode og næste episode. Jeg prøver at lade være med at gøre så meget off-cam. Men jeg skal lige finde et spot. Eller skal vi også gøre det på cam? Jeg kommer nok til at lige mine lidt indtil næste episode. Og så finder vi spot til et nyt hus. Og bygger det nye hus måske. Lige sætter lidt grundting af og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad jeg mente med det. Men jeg kommer nok til at finde et spot i næste episode først. I hvert fald håber jeg nu, at den video bliver lagt, kommer og subscribe, og husk at sige, at jeg prøver at have det som omhovedet, for det med bacon og æg, det er noget andet, at jeg prøver at have det. That's it. Peace.